Et projekt, der gør mig virkelig stolt, er kampagnen Mad med Mening, som vi lavede i samarbejde med Junkfood. Og det var en case, hvor målet var at styrke deres brandidentitet og øge deres kendskab i samfundet. Og det gør mig virkelig stolt, fordi at vi ikke kun skabte en løsning, der var visuelt og strategisk stærk, men også et, der havde et klart formål, og det var at skabe opmærksomhed omkring madspil og social ansvarlighed. Og gennem det her projekt, der oplevede jeg stor faglig udvikling i at kombinere strategi og kreativitet og i at arbejde med en reel kunde om et større formål. Og projektet det lærte mig, hvordan kommunikation det kan skabe kæmpe værdi på tværs af platformen og hvordan man arbejder professionelt med branding i praksis. Og jeg blev mega engageret i det her projekt, fordi det handler om mere end branding. Det handler også om mennesker, og det føles utroligt meningsfuldt for mig at bruge mine kompetencer på noget, der gør en forskel.